Nu skal vi kigge lidt på, hvordan man designer sin sway og gør den lækker. Der er nogle få muligheder. Det er egentlig ikke tanken, at man skal bruge så meget tid på at designe sin sway, men man kan gøre nogle ting, som rigtig effektivt ændrer layoutet herinde. Der er en knap her, der hedder Design, og der kan man vælge nogle sådan helt overordnede designs for en sway, f.eks. et sort-hvidt tema. Det kan jeg se slået igennem herover. Og det er virkelig bare en afvejelse af, hvordan vil vi gerne have en sway skal se ud, hvilket udtryk vil man gerne have. Så man kan i virkeligheden ikke bruge alt for lang tid på det. Man kan bare vælge nogle helt overordnede temaer. Det plejer faktisk at se ret godt ud, typisk. Som I kan se her. Det ligner en flot hjemmeside allerede. Og det er sådan set egentlig det, man kan. Man kan også vælge nogle lidt mere sådan farverige temaer, lidt friske temaer, som det her for eksempel. Og det er sådan set bare tanken, at elever og selvfølgelig også lærere, som præsenterer fagligt indhold, kan gøre det på en måde, som ser godt ud, men som heller ikke tager for lang tid at lave. Så det er tanken. Og de helt små elever, der kan man selvfølgelig også bruge de sådan lidt mere søde designs, som det her med små dyr. Hvis man gerne vil ændre på layoutet af sin sway, lige nu kan I se, at man går nedad. Man navigerer nedad i sin sway her. Man kan også godt vælge, at det skal være til siden. Så finder man sit indhold ved at gå til siden, sådan her. Og man kan også vælge, at man gerne vil have det som slides, hvilket er under layout der. Så det er slide-baseret. Jeg anbefaler personligt, at man bruger en af de to andre, fordi jeg bedre kan lide det der med, at man scroller nedad i sin præsentation. Men det er op til den enkelte. Hvis man gerne vil lave noget remix, simpelthen bare og shake it up, så kan man trykke på remix-knappen, og så remixer den simpelthen designet, og så kan man jo prøve af, om man synes, det giver mening. For eksempel her har den valgt, at det er på slide-basis. Det er jeg ikke så glad for, så jeg prøver en ny. Her er det meget pink. Det er en frisk farve. Og så går man så til siden her i det her layout. Så den her remix-knap, det er virkelig en mulighed for at prøve nogle ting af. Designmæssigt. Og man kan altid trykke på fortryd-knappen herop, hvis man fortryder det sidste design, man valgte. Og man kan også altid gå tilbage til et design, man fandt. Så det er sådan set helt op til den enkelte at finde ud af, hvad der giver mening der. Så der er layout her, hvor man kan vælge, hvordan man navigerer i swayen. Og design, hvor man vælger de helt overordnede temaer. Hvis man gerne vil lidt i detaljerne med det konkrete design, så kan man trykke på den, der hedder tilpas her. Og så kan man godt vælge for eksempel farveinspirationen til swayen, at den skal inspirere sig et billede. Og man kan også vælge, hvilken rolle animationer skal spille, om de skal være intense, når man navigerer, eller moderate, eller diskrete. Sådan så de slet ikke har fokus på, at tingene skal se anderledes ud, når man navigerer. Man kan også ændre på skrifttypen. Igen, der er få udvalgte skrifttyper. Og man kan ændre på, hvor stor teksten skal være i swayen, som jeg måske kan få en følelse af her. Simpelthen. Så det er de muligheder, der er. Det er ikke, igen, det er ikke super avanceret. Tanken er, at eleverne skal altså bruge fokus herover ind under kort, ind under indholdet, og så skal swayen nok klare designet. Det er virkelig en tanken. Og det fede er også, at lige meget hvad der sker, så ser sway godt ud på hvilken som helst skærm, man ser det på. Også en mobiltelefon. Og det vender vi lidt tilbage til senere. Men det her, det var altså design af en sway.